derhjemme, dem der sidder og kigger med på min kanal nu. Ja, i dag handler det mest om alt det politilego, jeg har. Og nu zoomer vi lige lidt ind, så I kan se lidt bedre. Og så ser I lige alt den der bil og den der anden politibil. Og så er den der helikopter. Skal vi lige kigge lidt nærmere på det? Ja, så kigger vi lige. Den er sådan her, og den har jeg faktisk selv lavet. Og den der har jeg lige lavet i dag, den der lastbil, og det der fly har jeg lige lavet for lidt tid siden. Og så har jeg lavet den der i dag. Og så har jeg den der brandbil og politibil, den har jeg også lavet selv. Og så kommer vi lige ind til den der politistation. Den har min storebror og min mor hjulpet mig lidt med. Og så den her, den har jeg faktisk helt selv lavet, uden noget hjælp. Tak for i dag, dem der kigger med.